Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen til episode 3 af det, så kan man godt sige i alt af OSM, men det er altså episode 2 af det her nu, hvor vi kører med vores lille Real Madrid hold, vi har startet her i sidste episode. Vi er altså nået rigtig mange runder hen, faktisk hele den til runde 16, der er altså tid til, at vi lige skal catch up, lige se hvad der sker osv., fordi jeg har faktisk ikke selv været særlig meget på det overhovedet, jeg har slet ikke haft tiden til det overhovedet, men det er altså blevet tid til, at vi lige igen lige skal ligesom catch up, som sagt, og så kommer der også en episode ud allerede i hvert fald i januar, så måske om en eller to uger er episode 4, kan man sige, ude allerede. Så i hvert fald, vi starter her, vi kan se, vi skal spille en kamp mod Levante, som er, trænet af Mads Emil Nielsen 2007, som højst sandsynligt er nok en viewer. Så det er mega fedt i hvert fald, hvis du ser med, Mads. Pisse fedt. Så vi skal altså spille mod Levante. Sådan her bør fodbold være. Alle ingredienser til en fremragende kamp er til stede. Lad os se, hvad der sker. Lad os bare hoppe ind i det med det samme. Jeg ved slet ikke, hvordan vi ligger i ligaen eller noget som helst. Det bliver spændende at se i hvert fald. Lad os starte kampen. Lad os se, om vi kan få noget ud af den her. Jeg prøver lige at tætte med kameraet lidt ned sådan der. 1-0 til Villan. Det var til efter, okay, 20 minutter. Jeg ved ikke engang, hvordan vi stiller op. Det kan være, at vi måske er en mand i undertal eller sådan noget. I hvert fald, vi brænder mange chancer. Vi får et gult kort der også. Ronaldo brænder igen. Modric brænder. Come on. Okay, første halvleg slut. Vi er bagud 1-0. Okay. Ja. Ikke så godt. Vi hopper videre i hvert fald. Starter en halvleg. Come on. Real, lad os se, hvad vi kan. Ronaldo igen. Hold da, Ronaldo lige brændte 3 chancer i streg. What? Hvis vi ikke scorer i den her kamp her, det er jo sindssygt. Nu er det dem, der ligesom kører på, laver udskiftninger. Ser ikke ud til, at vi scorer. Marcelo får gult kort. Ronaldo brænder igen. Vi laver udskiftning. Yay, Modric scorede. Please ikke udligne. Eller please, hvad hedder det? Scorede til 2-1. Okay, vi fik udlignet til 1-1 til sidst. Luka Modric. Så man kan et eller andet sted sige, at vi klarer os lige så fucking elendigt, som Real gør i virkeligheden også. Men whatever. Fortsæt i hvert fald. Fint. Lad os se, hvordan det står til i hvert fald. Vi kræver vores lille bonus her selvfølgelig. Vi kan se, vi ligger nummer 2 stadigvæk. Vi har klaret det fint nok. Faktisk okay, en uafgjort kamp. Det er så lidt uheldigt, det er den, vi viser, fordi vi har faktisk vundet vores sidste 3. Vi tabte en enkelt kamp også. Det kan vi, jeg ved ikke, om vi kan se det. Det kan vi nok se et andet sted i hvert fald. Men vi ligger 5 point bag Barca. Ikke så godt. Det er stadig fint at ligge nummer 2. Det er bedre, end hvad Real gør i virkeligheden. Men vi vil selvfølgelig gerne op og overhale Barca. Lad os gå ind og se i hvert fald. Vi kan i hvert fald se, okay, vi skal tage nogle nye sponsoraftaler selvfølgelig, som vi også gjorde i sidste episode, så vi tager selvfølgelig bare lige hurtigt dem, vi finder her. Ikke nogen grund til, at vi sidder og bruger alt for lang tid på det. Så går vi videre. Spiller solgt, Mariel er blevet solgt, okay. De siger også, at vi åbenbart har fået nogle bud, men det er så trukket sig tilbage. De vil gerne have, at vi sælger nogle spillere måske. Jeg ved egentlig ikke helt, hvad vi gør, fordi vi har nemlig en meget bred trup. Så måske, hvis vi nu... Jeg skal lige se, hvordan vores startopstilling ser ud, faktisk. For det kan være, måske hvis vi går ind her... Vi har Bale, Ronaldo op foran, of course. Kovacic, offensive midt, Ceballos, Modric, Kroos. Vi har Valero dernede i forsvaret. Altså, det er jo ikke ligefrem fantastisk, hvis vi nu fyrer... Nej, ikke Benzema, sorry. Hvis vi fyrer Casemiro ind på midtbanen der. Og så tager vi Isco ind op foran, og vi tager Modric ind. Og så har vi den stærkeste midtbane, vi kan stille med. Nede i forsvaret skulle vi meget gerne have Cavaral klar, det er han også der. Og lad os lige få fyret dem ind på, hvad hedder det, på bænken, så i hvert fald, hvis vi tager Kovacic der. Vi tager Ceballos. Og så har vi også, vi har Ramos, Marcelo, Cavaral, Varane inden. Så tager vi Theo Hernandez på bænken sammen med, hvad hedder det, Nacho Fernandez. Det er det, vi havde i forvejen. Okay. Så fint nok, holdopstillingen er stadig decent. Sådan set, hvis jeg lige rykker min kamera en lille smule ned igen måske. Sådan der. Stadig decent holdopstilling. Men vi vil gerne lige op og have overhalet Barca. Hvordan kan vi forstærke holdet egentlig? Måske en bedre defensiv. Jeg vil lige se, hvad vi har at gøre godt med. Vi har 62 millioner fuldstændig vanvittige penge. Så lad os se, om der er et eller andet godt til salg. I hvert fald. Hold da kæft. Kalinic er blevet 108 rated. Der er en, der bare har trænet ham sygt meget op der. Hvem skulle vi måske købe? Vi kunne tage... Bakayoko fra Chelsea faktisk. Skal vi købe ham? Sæt ind på den defensive midtman. Og hvor har vi penge til? Vi har ikke penge til Kalinic. Vi har råd til Suarez fra Barca. Nej, det har vi sgu ikke engang. For vi vil lige købe Bakayoko, of course. Giv mig en. Føj til min trup. Yes, sir. Kan vi... Hvor meget koster han? Okay, vi har overhovedet ikke råd til Suarez. Falcao har vi heller ikke rigtig råd til. Han er faktisk billig, han er sygt billig, Falcao. Men vi mangler lige lidt for at kunne have råd til ham. Hvis vi nu sælger... Det kommer på, det tager sgu lidt lang tid at sælge, så vi kan nok ikke engang nå det. Men jeg har det fint med, at vi faktisk får
Bakayoko ind. Så lad os sætte ham ind i stedet for Casemiro, og så fyrer vi lige Casemiro ned på bænken i stedet for Ceballos, sådan der. Hvordan kan vi ellers gøre? Måske ind og have fat i nogle forsvarsspillere, en målmand måske, det kan være, for vi har ikke særlig mange penge, men måske kan vi finde et eller andet, for en, måske en, der har sat en spiller sygt billigt til salg. Lad os lige se i hvert fald. Forsvarsspillere, Benacia er faktisk billig, Hysaj er virkelig billig, ham har vi faktisk råd til, jeg tror faktisk, vi køber ham. Skal vi ikke købe ham? Why not? 29 millioner. Får jeg ham til truppen, ham kan vi erstatte, med Cavarel, eller vi kan erstatte Cavarel med Hysaj faktisk. Det kunne være nice. Får vi virkelig stærkt forsvar, han er officielt vores bedste forsvarsspiller allerede nu. Virkelig fedt, vi har Theo Hernandez inde selvfølgelig, og så har vi Cavarel inde i stedet for. Så lidt opgraderinger på holdet. Og hvornår skal vi spille igen? Vi skal spille kamp igen om en halvanden time, så det er fint nok. Eller ikke halvanden time er det så, det vil... Jo, en halvanden time. Så hvis vi tager den kamp til den tid, så skal jeg egentlig se, om der er noget som helst andet, vi lige kan gøre sådan umiddelbart. For vi har allerede sat alle sponsorer og sådan noget der op. Vores taktik kan vi måske lige ændre en lille bitte smule. Lad os prøve noget... Hvis vi nu... Jeg vil stadig gerne have noget pasningsspil måske. Hvis vi nu har nogle angriber, der kun angriber, så fører vi lange bold op i stedet for, måske kunne vi faktisk godt gøre. Og så har vi forsvaret hernede med nogle angribende backs. Det kunne faktisk... Nej, det ved jeg egentlig ikke, om vi skal have. Måske noget... bare støtte midtbanen faktisk. Det kan vi sagtens gøre. Markering. Mandsopdækning. Ikke nogen sidefælde. Taklinger normal. Måske vi sætter dem lidt højere op aggressivt. Lad os lige prøve at se, hvordan det går med det i hvert fald. Lidt højere presspil. Kan vi godt sætte den op til 60. Vores stige. Angribende defensivt. Jeg kan egentlig godt lide, hvis vi bare har den på neutral stadigvæk, så lad os bare beholde den på de 50, hvis jeg kan ramme tallet. Det kan jeg godt. Og boldbesiddende, måske noget lidt mere, jeg ved egentlig ikke helt, langsom opbygning. Jeg kan altså egentlig bare holde den på de 55 også i forvejen, eller måske sætte den ned på 50, hvis vi kan ramme den. Det er så lidt svært. Come on. Ja tak. Så det er faktisk decent. Jeg tror bare, vi beholder det sådan her faktisk, for vi, som sagt, vi skal spille om... en halvanden time. Vores trup ser fin ud. Startopstillingen er fin. Specialisterne satte vi før i hvert fald. Ronaldo til at tage straffesparkene. Bale på frispark. Kroos hjørnespark. Og så har vi Ramos som vores anfører selvfølgelig. Så det er egentlig ikke noget problem. Så hvis vi nu bare holder den her. Og så vender vi lige tilbage. Så snart at vi skal spille vores næste kamp mod Malaga. Alright, det er altså blevet tid. Vi skal ind i kampen her mod Malaga. Som altså er trænet af LOL. Gaming.dk25.1 det kan også være, at det er en anden dansker, ligesom ham vi mødte før i kampen. Vi skal altså ind og simulere den. Vi starter her, vi er på hjemmebane, og vi går altså direkte ind i kampen. Let's go. Start kamp. Lad os se, om vi fik nu at gøre før. Det kunne være rigtig nice. Jeg tager Bale efter 1-0, eller efter 5 minutter allerede 1-0. Ronaldo med oplægget. Ronaldo selv i spidsen her. Skår til 2-0. Kroos med oplægget. Vi fortsætter her med at skabe chancer, vi brænder rigtig mange af dem. Okay, vi brænder lige sådan 5 chancer på 5 minutter. Okay, jamen, vi ligger højt pres på i hvert fald. 2-0 til halvlejen. Virkelig, virkelig fornuftig start. En del af for døje, Per, synes du ikke? Jeg skal lige have været flot kamp hidtil. Folk hjemme i stuerne må også nyde underholdningen. Jeg kunne ikke være mere enig. Lad os gå tilbage til vores kommentator til den anden. Jeg søger ikke, at der så vil sige sorry. Vi hopper videre til... anden halvleg 3-0 Ronaldo og 4-0 Ronaldo. Okay, hat-trick af Ronaldo. Bale og Hysaj med de to oplæg hver. Fantastisk at se. Så lækkert, at vi lige kommer tilbage efter lige sådan en uheldig 1-1, vi får der. Så kommer vi altså ind her. Virkelig ser ud til at have styr på Malaga her. Kampen ender altså her med 4-0 til os. Let's go. Ronaldo, hat-trick, Bale med et enkelt mål os. Og selvfølgelig vores nye signing Hysaj med assist os. I'll fucking take it. Vi får et clean sheet også den her gang. Virkelig, virkelig lækkert. Så fantastisk. Vinder altså 4-0. Vi kan se stillingen her. Jeg ved ikke om vi... Barca, ja, de har vel også spillet deres kamp. 45 point er de oppe på stadigvæk. Så de er altså foran os lidt uheldigt. Men de vinder altså også bare alle deres kampe. Hold da kæft. Vi har spillet en enkelt uafgjort og tabt den enkelt. Så det er ikke engang fordi det er gået slemt. Vi har bare... altså Barca har basically vundet alle deres kampe. De har ikke gjort rent bord. Så det er altså også svært at gøre noget ved det, må man sige. Men i hvert fald fint nok. Og jeg tænker altså også, at det bliver det for den her video. Så det var så lidt med OSM, der er nogen, der har efterspurgt det. Så til jer, der har efterspurgt det, kom ind og se videoen nu. Pissefedt, I gider at se med. Jeg nyder faktisk utrolig meget af det. Hvad hedder det, videoerne. Så i hvert fald 4-0 vinder vi mod Malaga her. Lækkert resultat. Og som sagt, så kommer der endnu en video med OSM op den her måned. Og så måske næste weekend, eller i hvert fald dagen efter.
kommer det. Men udover det, så er jeg altså gerne at sige en tusind tak, fordi alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem at gå ned og smide et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.